Hej, mit navn er Gustav Høgh Andersen, og i følgende video vil jeg fortælle om kvindens ægløsningscyklus. Jeg baserer min video på en 28-dages cyklus. Fra dag 1 til 7 finder menstruationsfasen sted. Det er den første fase. Anden fase er follikelfasen, som er fra 8 til 11 cirka. Og omkring dag 14 sker selve ægløsningen, som vi kalder ægløsningsfasen eller ovulationen. Og resten kaldes den luteale fase. Den første fase er den menstruelle fase. I den menstruelle fase gøres der klar til en ny cyklus, hvor et ubefrugtet æg ikke har kunnet fæste sig til livmoderslimhinden, fordi det er ubefrugtet, og derfor skal slimhinden fornyes, og det sker gennem livmodermunden og skeden, hvor den udskilles. I den proces brister en masse blodkar, og det er derfor blod ses i forbindelse med menstruationen. Desuden er det blødningen, der markerer første dagen i cyklusen. Omkring dag 5 udskiller hypotalamus GnRH, gonadotropin-releasing hormone, som kickstarter udskillelsen af FSH, follikelstimulerende hormon. Ved dag 5 er niveauet således så højt, bagefter falder det. Og så begyndes follikelfasen. I follikelfasen ses her et follikel med omkringliggende celler og et æg. Det vokser, og herefter bliver det omdannet til corpus luteum, som vi også kalder det gule legeme. Det næste, der sker i follikelfasen, er, at hypotalamus udskiller mere GnRH og et andet stof, som hedder LH, bliver udskilt i hypofysen. Det kaldes også luteinizing hormon. Og det topper omkring dag 14, og ægløsning finder sted. Det ses her. I ægløsningsfasen brister folliklen, og ægget rejser igennem æggeledertrakten og igennem æggelederen og ind i livmoderen, hvor ægget lægger sig. Ved befrugtning rejser sædcellen op igennem og ind i ægget, altså op igennem æggeledertrakten. Æggelederen. Efter ægløsning stiger østrogenniveauet og progesteronniveauet. Og det er på grund af det gule legeme producerer det. Hvis ægget til gengæld er blevet befrugtet, så fortsætter det gule legeme sin produktion af østrogen og progesteron, indtil livmoderslimhinden kan overtage produktionen af progesteron og østrogen. Ellers falder det igen, og en ny cyklus starter. Tak for nu.